Kære landsmøde, nu skal vi lytte, og vi skal lytte aktivt. Hele landsmødet, jeg tror, vi trænger til lige at tage en dyb indånding sammen. Varm ørerne op. Luk øjnene. Og bare lytte. Lytte til mødet, lydende i rummet. Ord og fordomme betyder noget. Særligt vores udsatte boligområder. Både i Jylland, både i København, både på Fyn og på Falster. Sågar inden for København i de forskellige bydele betyder ord og fordomme noget. Jeg bor i den nordvestlige del af København. Vi er ofte nederst på alle statistikker inden for de københavnske bydele. Jeg har selv i mange år råbt op for politisk opmærksomhed og kærlighed. Vores unge lokalt har ofte fået fortalt, at unge i Nordvest ingen uddannelse har. Unge i Nordvest bruger deres fritid på gaden. Mandag den 7. september, så var vi sågar på forsiden af Politikken. Og det må være alle vores fordomme. Nu har vi fået en analyse af alle vores fordomme, som de unge møder. Og de blev smadret med fakta. Så når unge i Nordvest får at vide, at de ingen uddannelse har, så gælder det bare ikke de 76%, som rent faktisk gør. Og når unge i Nordvest hører deres bror deres fritid på gaden, så omfatter det bare ikke de 91%, som faktisk bruger deres tid på noget andet. Så kære parti, når vi skal til kommunalvalg i november, så håber jeg, at vi kan blive dem, som siger, glasset er altid halvfyldt, og hvis ikke endnu mere. Godt landsmøde.